velkommen til et nyt program af Mr. T's efterlysninger. Og vi har i dag sammen med os Sinan, som I kan se her. Hej. Velkommen til, Sinan. Tak skal du have. Tak skal du have, Mr. T. Det var så lidt, ven. Vi har efterforsket en del her de sidste 4,5 måneder, hvor at, vil du fortælle seerne, hvad det er, vi har efterforsket, og hvilken person vi har ledet efter? Vi har ledet efter min onkel, som jeg har ledet efter i 15 år. Altså, til 15 års ensomhed, alenhed, utryghed, som jeg har haft på mig i så lang tid. Jeg har ledt overalt, både i hjemlandet og i Danmark også. Er din onkel, ja. Er det det eneste familiemedlem, du har? Ja, jeg har begge mine forældre døde. Jeg har ikke mine søskende. Han er den eneste familiemedlem, jeg har tilbage. Og jeg er virkelig, virkelig anspændt, og virkelig spændt efter at møde ham. Jamen, det kan jeg godt forstå, og vi har jo gjort alt det, vi kunne, og jeg har en nyhed til dig, Sinan. Ja. Din onkel, han er herinde, bag de her mure. Ej, det er sjovt. Han er fundet frem i en café i midten af København, Frederiksberg. Café Nannies, der har vi fundet din onkel. Tusind tak, Mr. T. Jeg er så glad for at møde ham. Jeg er så spændt. Jamen, det kan jeg godt forstå. Er vi klar derude? Vi har det her på live, hvor vi går ind og møder Sinans onkel for første gang. Vi er så spændte alle sammen. Er vi klar? Er du klar? Ja, men hvor her var også. Jeg er så glad. Følg med her. Det skal nok gå. Ja. Goddag. Goddag, ja. Mit navn er Mr. T fra Efterlysning TV. Ja. Og vi leder efter en herr Turan. Ja. Er det dig? Ja, mig. Herr Turan. Ja. Jeg kan med glæde sige til dig, at vi har en gæst med i dag, som har ledet efter dig i 15 år. Hvem? Det er din nevø. Onkel! Onkel, jeg har ledet efter dig 15 år. Nej, jeg er ikke din onkel. Jeg kender ikke dig. Jo, du er min amca. Nej, jeg er ikke din amca. Jeg kender ikke dig. Hvordan er jeg? Hvad er amca, din familie? Amca, det er mig. Din nevø, Sinan. Er der familie med her andre? Ja, jeg har kun dig. Nå, er det, hvad gør den der? Er I spist, eller hvad? Nej, jeg har kun spist halvdelen. Det er de andre, de har anden halvdelen. Er der andre, min tør, at du skal spise af mig, hvad helvede vejet? Det er sådan noget, nej, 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 jeg kender ikke ham. Han er lavet 15 år efter dig. Nej, det er lige mig. Jeg vil ikke have ham der.